Vi var tæt på, okay, da vi lader den komme. Au! Okay, den tog en bid af os, men så meget næsten træk. Hej nu, det er Kong Kina, og velkommen tilbage til et mega fedt afsnit af Raft, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Der er i hvert fald rigtig, rigtig god. Skal det være det? Vi skal til at spille endnu mere Raft. Jeg ved ikke helt, hvad der er med det her spil. Det, jeg kan konstatere, er bare, at I vil se mere. Og jeg har kigget sådan en lille smule, fordi jeg føler ikke rigtig, at vi mangler mere i spillet. Vi har prøvet de forskellige ting, der er det eneste, jeg ved, jeg mangler, som der er også flere, der har skrevet i kommentarerne, er at prøve at stege, skrådstræk koge, skrådstræk bage, skrådstræk grill, nogle af de her kartofler, kan I mærke? Jeg skal nyse, og jeg kom sådan lige krybende. Jeg kan mærke, at jeg skal nyse, og alligevel... Ah, der er alligevel... Men jeg har tænkt lidt over, hvad kunne jeg lave mere i spillet? For jeg kan ikke lave et afsnit, hvor det eneste, vi laver, er at gå og grille kartofler og lave hasselbakkekartofler. Helt afsnit. Jeg tænkte, det bliver et jævnt kedeligt afsnit. Så det, jeg har tænkt mig at gøre i dag, er at prøve at samle en hel masse ressourcer og prøve at bygge basen så stor, som den overhovedet kan blive. Jeg tænker, at både bygge den bred ned i bunden, så vi kan samle og få alt muligt. Og så tænker jeg at bygge den høj. Vi skal have lavet et kæmpe, kæmpe udsprækstårn. Og så tænker jeg, at det må så være, så er det nok det for den her version af Raft. Men jeg har selvfølgelig tænkt mig at holde øje med spillet, fordi der kommer flere opdateringer. Der kommer sikkert nye ting til spillet, som vi kan tjekke ud og sådan noget. Hvis I gerne vil se mere, så ser vi bare mere. Det skal ikke komme an på det, man. Jeg vil gerne spille Raft. Jeg elsker den her slags spil. Det ved I. Hvis I fulgte kanalen noget tid, så ved I, at jeg elsker survival-spil. Så det er det her, vi har indtil videre. Jeg tænker, til at starte med skal vi bare have en masse ressourcer. Og så skal vi have fundet på et navn til Hein nede. Og hvis jeg gør, så kommer den, ikke? Vi kan ikke komme ned. Okay, den kommer ned. Okay. Den hedder Frederik. Jeg har kaldt den for Frederik. Hej. Nej, jeg har ikke lyst til at prøve at lade den tage en bid af mig. Og men så vil jeg gerne se, hvad der sker. Na. Okay, nu må jeg... den kommer tæt på. Hallo, tynde. Jeg tror, du vil blive fanget i alle mine ting her. Det kan være, at vi skal starte med, at vi bygger både en lille smule bredere, så kan det være, at vi starter med at udvide, så vi rent faktisk får dækket det hele. Fordi det er ærgerligt at gå klip af ting sådan, bare fordi, at jeg er doven og ikke har bygget det hele. Lad os prøve at kigge på en gang, hvad vi kan gøre der. Vi kan starte med i hvert fald at fælde det her træk også. Fordi det ser ud til at være færdigt. Der var lige ved at falde ned til. Hvad sker der, hvis jeg her kommer Heinz? Kan den komme herover? Gud, hvor den er han? Okay, jeg tør ikke blive dernede i Danmark længere. Hvor var du? Okay, det kan den sikkert godt. Okay, lad os fjerne det her træ først. Boop. Det er bare mig, der er lyden ikke særlig højt. Det kan være, at jeg skruer en lille smule op for lyden. Sådan post-production, for lige nu synes jeg ikke lyden. Altså, den er vanvittigt høj. Jeg har plukket kokosen. Det er faktisk løgn. Jeg har ikke plukket en eneste. Der var en kokosnød. Var der ikke flere? Jeg føler lidt, at en kokosnød var det samme som lidt at snyde mig. Okay, så vi kan i hvert fald plante en ny. Og det gør vi selvfølgelig med det samme. Easy peasy. Det måske. Jeg tror ikke, vi kan gøre noget med de her kokosnødder. Den skal i hvert fald af. Jeg tror ikke, vi kan gøre noget med de her kokosnødder, kan vi? Det er. Har vi 10 kokosnødder? Jesus Christ. Jeg kommer aldrig nogensinde til at sulte igen. Vi kan ikke pick up drinkable water. Vi kan ikke gøre noget med den der. Jeg kan spise dem, og det gør vi. Okay, det mener jeg jo spise dem. Hvad laver du? Hvad du smider? Palmefrø. Okay, hvad der? Vi har lige meget af shit. Kan vi bygge en storage box hernede til det? Selvfølgelig kan vi det. Vi kan bygge en milliard, fordi vi har en milliard ting og ressourcer allerede. Lad os bygge to. There we go, storage boxes. Så vi har en der, vi har en der. Okay. Kan du komme derned? Det kunne du godt. Lad os bygge den herovre. Jeg har set i det billede, vi så til at starte med, at man kunne sætte den sådan i andre. Altså man roterer den i andet end det her. Bare sådan her. Der. Jo. Men det ser ikke ud til, at det, man kan. Altså, den skal ligesom aligne på en eller anden måde her. Det er lidt smule ærgerligt. Det kunne være fedt, hvis man ikke skulle det. Okay, vi har så mistet alle de der kokosnødder. Jeg ville have lagt dem hernede for at save en størs. Okay, så lad os lægge nogle kokosnødder derovre, som vi har plukket dagen lang. Og lad os lægge vores palmeting dernede også. Så har vi dem sammen. Ved du hvad, lad os lægge det mad, vi har nede også. Sådan der. Vi har en storage chest mere. So much stuff. Collect 8 items. Det er. Hvor kom det kokosnød fra? Hvor kom det kokosnød fra? Jeg ved det ikke. Den var i hvert fald derhen. Bum! I spiser lemon squeezy. Og okay, der var lige i hvert fald nede der. Så lige nu er vi altså rimelig godt kørende med hensyn til mad og ting og sager. Skulle jeg lige love jer for. Jeg ved heller ikke endnu, hvordan vi bygger basen. Altså, hvordan... Okay, der er vi meget af det her. Hvordan basen sådan kommer til at se ud. Men jeg ved bare, den skal være stor. Jeg vil have en kæmpe base. That's what I want, man. Okay, kommer den der herovre? Vi laver ballade snart, eller hvad?
til sydenlande, ikke? Så lægger vi vores kartoffeldagen i. Og lad os lige se, hvad vi har her kartofler. Harvest. Der. Der. Potato. Gimme, gimme, gimme. Der. Der. Så planter vi. Der. Man kan plante 3 i hver. Og så får man 6 ud af det. Fint nok. Nu kan det være, at vi kan cook. Vi kan tilberede vores kartofler. Jeg ved ikke, om vi skal tilberede en bunke. Så vi har sådan en del måske. I don't know. Lad os lige starte med at drikke noget vand i hvert fald her. Sådan der. Og så bag med dig. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne bygge nogle flere ting. Sådan en regnværssamler, der kunne samle regnvær op. Og jeg kunne godt tænke mig, at det regnede også. Fordi, okay, fair nok. Lige nu vil det ikke give mening med en regnværssamler, fordi det regner ligesom ikke. Så det vil måske være et stort problem, hvis man skulle have sådan en. Lad os se. Sådan der. Alright. Vi har altså en del ressourcer. Nu får jeg den der tynde der. Det var fedt, hvis jeg fik den der det gør vi, gør vi. Nope. Okay, så vi er nødt til ligesom at udbygge det hele her. Så lad os starte med at bygge. Nu er det jo lidt med at sige start. Vi kan bygge mange snore. Okay, hallo. Det. Hvad nu hvis den spiser den her, jeg står på? Okay, du døde ikke, vel? Nope. Jeg ved, man kan dræbe den. Det kan være, vi prøver sidste afsnit, og så springer vi ud fra vores det tårn, vi kommer til at bygge. Og så prøver vi at dræbe den. Det kan være, ting, hvis man kan. Eller prøve at dræbe den ned i vandet. Den bliver ved med at skulle derinde. Det var da vildt irriterende. Alright, så vi har bygget 19. Det er i hvert fald en start. Vi kan bygge mange flere. Og lad os bygge sådan en. En bunke i hvert fald. Der vil vi gøre easy-peasy lemon squeezy. Så bygger vi den lidt ud i hver side. Ikke sådan vildt meget. Gør sådan en. Den der. Bum. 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 Sådan der. Så skal vi have nogle. Okay, jeg har gjort det forkert. Kom Kine, du har gjort det forkert. Kan vi fjerne den der? Skal vi bruge den her, skal vi ikke? Eller hvad? Okay, vi fjernede den sådan den der. Super. Vi skal have en der. Vi skal have en. Hallo. Kan vi ikke tage en der? Hvorfor kan vi ikke tage en der? Det står måske ikke helt. Okay, vi kan ikke sætte en der. Okay, det kommer vi til gå ud fra. Vi vil gerne have en her, og så vil vi have net de to andre steder. Så lad os lige prøve at se, kan vi bygge nogle net nu? Det kan vi sagtens. To af dem. Sådan der, kan jeg så sætte den? Så kan vi godt sætte en. Kan vi bygge en lille smule ud her lige nu? Det er. Det er, og så gør vi det samme i den anden side her. Jeg elsker tønder. Altid spændende, hvad man får i tønder. Og vi skal også fælde den her. Der er så mange ting, vi skal. Men jeg føler ikke rigtig sådan survival-mæssigt, at vi har nogle problemer. Vi har alle de kartofler, vi kan spise. Kokosnød. Jeg plukker kokosnød, dengang. Og vi har alle de kokosnød, vi kan spise. Vi har alle det drikkevand, vi kan drikke. Og det hele er super fint. Vi har ikke rigtig nogen problemer overhovedet. Har vi nogen palme? Det er palmefrø. Det er. Og hver gang vi høster en palme, får vi flere frø, end vi kan høste. Så der er sådan en lille smule. Jeg føler lidt, vi er ovenpå. Lad os sige sådan. Vi er ovenpå to the max. Ups. Up. Og så vi får også palmefrø. Af dem der. Det er jo vanvittigt. Det, altså survivalmæssigt føler jeg ikke rigtig, at vi har noget problem lige nu i hvert fald. Lad os sige sådan. Okay. Vi får super mange ressourcer der. Og vi bygger en lille smule mere ud, så vi kommer til at få endnu flere ressourcer. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Der var lige at falde ned. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så bange for at falde ned. Det er jo ikke, fordi det er farligt at falde ned. Sådan, jeg kan jo lynhurtigt komme op igen. Men vi bygger en til. En til. Sådan der. Og så heller ikke flere. Så skal vi bygge lidt flere snore. Sådan der. Ved du hvad, lad os bygge dem alle sammen. Vi får så meget. Vi får så meget stof, og vi skal bruge lidt mere for at bygge nogle nets. Hallo. Giv mig noget stof. Hvor er de henne? Det er. Der er meget der. Der er meget. Haps. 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 Alright. Jeg tror også efterhånden, som vi kommer længere og længere i spillet, så bliver hejerne. Jeg tror, de hejangrebene bliver flere sådan. Men det ved jeg ikke nu. Lige nu er hejen sådan rimelig ligeglad, vil jeg sige. Der rager sådan en pappa, den der hej der. Den gør ikke, også ikke rigtig noget. Lad os sige sådan. Vi er ikke rigtig bange for den. Det er. Det er. Og. Okay, så det her. Det, og, nå ja, vi skal også bygge en lille smule ud, så vi. Der er så meget, vi skal bygge. So much things to build. Jeg tror, jeg gør det nu. At nu venter jeg lige til at have. Nu står jeg lige og farmer en hel masse ressourcer. Og når vi er klar til at bygge det sidste på underetagen ned, så tænker jeg, så ses vi der. Skal vi ikke gøre det? Det er en deal. Vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Prøv at se, hvor langt mit båd er nu. Prøv at se.
den er mega lang, og vi får mega mange ressourcer. Jeg tror, vi har nået sweet spot nu for, hvor lang båden skal være. Vi fanger alt, hvad der overhovedet er at komme i nærheden af. Det jeg tænker, vi kunne prøve at lave noget. Så jeg har bygget, så jeg har endda taget en bid herover. Jeg har faktisk ikke fået bygget. Sådan, nu er bygget. Nu skal jeg lige gøre en lille smule klar til det, jeg havde tænkt mig. Så jeg ikke fucker det op. Fordi ja, det jeg tænker mig er, at vi skal prøve at fange hajen. Jeg vil have en haj. Den er sådan jævnt. Hallo, nej, ikke den der. Den bruger jeg rent faktisk, jo. Sådan. Vi skal prøve at se, om vi kan fange hajen. Og så tæmmer vi den, og så rider vi på den hjem til sikkerhed. Jeg ved ikke, vi kan nok ikke ride på den, men vi kan prøve at se, om vi kan fange den i hvert fald. Nu er den den rigtige sted. Og det jeg gerne vil have den herind. Okay. Der. Okay, vi kan ikke fange den. Dammit! Jeg vil fange den herinde. Hej. Jeg vil fange den herinde. Det kan vi desværre ikke. Det er altså for sjovt, hvis vi kunne fange hegn. Så kunne vi fange Frederik, og så havde vi sådan en hegbassin her. Okay, det her har vi prøvet noget. Det var tydeligvis ikke noget, der kunne lade sig gøre. Men jeg ved ikke. Skal vi prøve at lade den tage en bid af os og se, hvad der sker? Det dør. Vi har der er sådan en fatigbar, der kører ned op i toppen. Har jeg set det? Det var tæt på. Okay, vi lader den komme. Au! Okay, den tog en bid af os, men så meget mistede vi faktisk ikke. Nu er spørgsmålet bare, hvordan regenererer vi liv? Det ved jeg ikke. Jeg tænker, det er noget med bare at spise en masse ting. Og derfor har vi så en masse dejlige bagte kartofler her. Skønne. Hvor meget får vi sådan en? Vi får både væske og mad. Det er en lille smule mærkeligt. Heldigvis har vi tre mere hen. Jeg er glad. Klar. 1, 2. Den ser en lille smule gusten ud, den der lak. Den ser faktisk ikke så lækker ud, som man kunne forestille sig, en bagte kartoffel kunne se ud. Strik den der. Det er. Der. Så nu har vi rent faktisk baden. Den her, den står bare og akkumulerer ressourcer lige nu. Helt åndssvagt meget. Jeg synes ikke, hegn er blevet mere aggressiv, men det er måske svært sådan lige at holde styr på. Det kan være, den er blevet en lille smule mere aggressiv, og det kan være, den bliver endnu mere aggressiv. I don't know. Lige nu, der er vi sådan rimelig gode venner. Den er lige, godt lige taget en bid af mig og se, vi har fuld liv igen. Det er ikke noget problem. Det er ikke svært at overleve i det her spil. Det må jeg nok erkende. Så det, vi skal prøve at finde ud af nu, er, hvordan skal vi bygge vores tårn? Vi har allerede bygget en lille svin. Kan vi ikke gøre det herover og så laver vi sådan en... jeg tror, den kommer af. Vi laver sådan en swimmingpool, man kan hoppe ned i her. Det bliver altså lidt af en, en luksus-raft, det her. Det må jeg nok erkende. Lad os starte med at sige, at vi skal have en... Ups, der. Hvordan er det? Hvor stor er det, sådan en der? Den skal være den der vej. Den kan gå... kan den være der? Kan den være en længere der, måske? Ej, men det er godt, tror jeg. Er det ikke? Det er nogenlunde godt. Nogenlunde godt, det er det, vi går efter her på kanalen. Nogenlunde fornuftigt er fint. Er rigeligt. Jeg ikke engang se, at vi behøver den derude, måske. Lad os prøve, hvis nu bygger en... Okay, det er lidt svært. Sådan en, det er. Super. Fordi når først vi er ved at bygge op i toppen her, så koster det ikke særlig mange ressourcer. Det koster faktisk kun én wood at bygge de her. Vi skal selvfølgelig have nogle piller og sådan noget, det er fint. Vi skal faktisk have en piller her, må det være, så hvad? Der, ikke? Jo, enten der, eller så skal vi bygge... Ved du hvad, lad os bygge en mere ud her. Lad os bygge der, mand! Sådan der. Easy peasy, nemmer skyse. Og du har jeg bare rundt derude som og gør de ting, en hej nu gør, indtil du kommer ind og vil lave ballade, og så snakker vi om det, når du kommer herind. Så vi kan sige, det hej, det tror jeg, vi gør. Så nu kan vi... Jeg ved ikke, hvor højt op den skal... Vi skal finde ud af, vi skal kunne komme op med en ramp mere, hvor... Eller sådan en stær mere. Hvor stor er den? Sådan... Det er... Godt. Vi skal faktisk have den en mere ud her, ikke? Hallo? Ja. Kan vi synes, det ikke det? Vi kan gøre det... Vi gør det den her vej i stedet for det... Okay, vi gør det sådan nu. Jeg har en idé nu. Eller jeg ved, hvordan vi gør det nu. Vi gør sådan den her. Så bygger vi den sådan. Er det sådan, den der? Skal det vel være rimelig stor, den her? Sagde hun ikke i, på noget tidspunkt. På noget tidspunkt, faktisk. Sådan, okay. Kan vi ikke... Skal han piller hen et eller andet sted? Det er simpelthen nødt til, hvis vi... det gælder om lige at finde systemet, hvordan vi kommer til at gøre det her. Men jeg tror, vi er nødt til at bygge en piller hen, hvis det... Eller også skal vi bare bygge ud her. Lad os gøre det. Vi bygger ud her, så skal vi bruge noget snor. Sådan der. Jeg skal bruge en mere ud her. Sådan der. Problemet er, hvis hegn kommer og tager en bid af det her, så falder hele lortet bare sammen. Det vil jeg være, lad os bare sige, jævnt ked af. Så vi er nok nødt til at beskytte det på en eller anden måde. Lad os lige starte med
bygge det i hvert fald, og se hvad der sker. Vi mangler metal. Vi mangler metal. What the crap? Heldigvis har jeg milliard, million, alt muligt. Prøv at se, vi går bare hen til de her, så vælter vi os i ressourcer. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Okay, vi har meget. Vi har mega meget. Kan jeg overhovedet have alt det her? Jesus Christ. Og der er tønder, og der er, jeg skal komme efter dig alt muligt. Okay, der var lige for ned. Sådan her. Okay, og så har vi formentlig ressourcer nok til at bygge et godt stykke videre i hvert fald. Lad os se. Vi kunne selvfølgelig også bare kigge på... Ej, det er sgu fint det her. Det er sgu godt nok det her. Sådan der, og så kan vi bygge... det er... Nej, piller. Det er... Det er... Nu skal du ikke komme hen og tage en bid af det her ved at bygge her. Det vil blive hjem ked af. Sådan der. Okay, er det nok så, eller skal den være endnu længere? Det skal være endnu længere! Det... spil. Det skal være kæmpe stor den her, mand. Det er 2, 3, 4. Sådan der. Nu bliver den seriøst ikke længere. Sådan der, og så sætter vi den... der. Så bygger vi en piller der. Lad os prøve at se, hvordan det her kommer til at... blive. Kommer man op her? Bup, bup. Skal vi have bygget... alt det her? Okay, hvor skal der være mere pillers hen? Pillers. Vi skal nok have en piller... der og en piller. Der, tror jeg. Så tror jeg, vi kan komme over det hele. Lad os prøve at se her. Hallo? Der. Sådan der. Okay, nu mangler vi ting. Jeg tror måske, jeg leger med sådan selve ideen til, hvordan vi kan bygge. Når jeg bygger en par etager op og samler en masse ressourcer, så vi kan bygge den færdig, så hæver jeg tilbage igen. Skal vi ikke se det, fordi så leger jeg en lille smule med, hvordan vi kan få hele basen til at blive her. For jeg tror, når først vi har ideen til, hvordan vi bygger den højt, så er det bare at bygge det samme og det samme og det samme og deroppe. Måske gør det en lille smule bedre nu, ikke? Okay, jeg er tørstig. Og han er den der. Så jeg tænker, at vi gør det, at jeg samler en masse ressourcer, jeg bygger en lille smule højere. Og når jeg har en idé til, hvordan vi bygger den højt, så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Det er næsten som om solen er ved at gå ned, når man kommer op i den her højde. Jeg tænker, vi skal endnu højere op. Men lige nu er vi så højt op. Har en kommet med jævn mellemrum og tager en bid af min base, og jeg opdager det sjældent, fordi jeg er heroppe. Så jeg nu har han taget en bid dernede. Så jeg har måttet udbygge en lille smule hernede, for at vi sikrer os, at Hein ikke... MC derovre. For i hvert fald bygget ud dernede, så vi sikrer os, at Hein ikke kommer og spiser det her stilag, så jeg bare falder ned. Og det hele bare havde været spildt. Det havde været en lille smule ærgerligt. Jeg ved ikke helt, hvor højt op vi kan komme, om vi møder en eller anden mur, eller vi bare kan fortsætte. Wow! Om vi bare kan fortsætte ud i det evige. I don't even know. Men vi har i hvert fald ressourcer nok, og jeg har kokosnødder nok til at klare mig et godt stykke tid nu. Skulle jeg lige hilse at sige. Vi har i hvert fald alle de ressourcer, vi skal bruge. Lige nu, fokusere. Jeg har fundet den perfekte. Jeg har fundet den perfekte måde. Synes jeg selv i hvert fald. Jeg synes selv herfra. Det er nogenlunde herfra, jeg er begyndt på det, ikke? Den skal kun være 2 bred. Det skal ikke være 3 eller 4 bred, som jeg er i gang i her. Det er noget juks. 2 bred, det koster færrest ressourcer. Så kan vi nøjes med 2 pillers, og så ikke særlig meget loft op. Så vi kører op her. Og så videre, Det er faktisk super simpelt. Og der er ikke noget, der er fall damage. Skal jeg vise jer, der ikke noget, der er fall damage? Vi kan bare hoppe med. Det kunne være fedt, hvis jeg døde der, og så var der fall damage alligevel. Godt lavet, kom igen. Men så det eneste, vi skal nu, er faktisk at samle en hel vores ressourcer. Og så bare se, hvor højt op vi kan komme. Lige nu samler jeg kun dem, hvor der er planks i. Fordi jeg har ikke særlig meget, plads. Jeg tager kun dem, hvor der er planks. Og så se, thatch og sådan noget, vi ikke rigtig... Okay. Det er plank, vi ikke har plads til nu. Nej. Okay, der er det væk. Okay. Så vi skal faktisk af med nogle ressourcer. Okay, vi kan lægge noget herover, kan vi? Oh god, jeg slog jo også Frederik ihjel, så vi har fået en ny haj. Jeg beklager, Frederik døde. En smertefuld død med mit spyd her. Det beklager jeg selvfølgelig. Men han blev ved med at komme og prøve at spise noget med ting. Kan vi ikke også droppe noget af det der? Væk med dig for eksempel. Dig dernede i alle de her snore her. Vi skal ikke bruge de her snore, i hvert fald ikke lige nu. Sådan der. Jalla. Whoop. Sådan der. Okay, så vi skal bare have de planks, vi kan. Fordi det eneste, vi skal bruge lige nu, det er planks, faktisk. Den der, og den der. Det er sådan en helt minigame der. Bare gå og samle ressourcer op. Samle ressourcer op i sig selv i det her spil. At et helt spil for sig selv. Okay, var det den planks, vi havde? Vi kan også fælde træerne her. Det gør jeg. Det har jeg også gjort med hjemme imod. Fælde træerne. Okay, det kan vi ikke nu. Det er bare at se, jeg gør det tit. Jeg gør det så tit, at de ikke var klar endnu. Lad os sige sådan der. Hvor meget har vi nu? Vi har 10. Vi har kun 20 planks. Det er ikke fordi, det er så... vanvittigt meget planks. Vi skal bruge flere, man. Vi bruger næsten 20 på en etage, tror jeg. Noget af den stil. Vi skal bare have mange flere planks.
Men jeg synes selv, vi har fået bygget sådan. Har vi fået bygget sådan en forholdsvis stor base? Jeg ved godt, der er sikkert andre YouTubere, som har prøvet nøjagtigt det samme, nemlig at bygge en eller anden kæmpe udspringstårn. Men jeg synes, det er sjovt alligevel. Der er ikke fordi, der er vildt meget tilbage at lave i det her spil her. Så nu må vi bare få det sjovt af det, vi kan, synes jeg. Og det er lige nu at bygge så højt, jeg tænker, vi enten kan eller gider. Og hvis, når vi er heroppe, så kan vi også nemmere holde øje med Frederik den anden her. Hvordan kommer de igennem det der, forstår jeg ikke? Okay, jeg har selvfølgelig det der sted. Der kan de komme i... jeg skal have den net derude måske. Hvis de kommer lige præcis her, så har jeg ikke noget net, der kan fange det. Alright, men herfra kan vi holde godt øje med Frederik. Men kan I se, det er som om solen er ved at gå ned. Jo højere man kommer, det er som om farverne ligner sådan noget mere sådan noget solnedgang. Det er en lille smule mærkeligt. Jeg er en lille smule bange for at falde ned, mens jeg er oppe. Men jeg er også... jeg er sådan født højdeskræk en lille smule. Jeg har en lille smule højdeskræk. Det er ikke så godt, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg får det også, når jeg spiller de her spil her. Hvor vi kan være højt op. Det er... det er... det er... like this. Sådan der. Sådan der. Okay. Sådan der. Alright. Easy peasy, lad mig skyse. Så det vi skal have nu, er faktisk at samle så mange planks som muligt, så mange som muligt gider. Det kan være, at jeg lige gør det. Skal jeg gøre det off camera, fordi det tager alligevel noget tid. Skal vi lige se, om vi er klar til at... se, om vi er klar til at høste vores træer her. Det var vi. De her træer vokser rimelig hurtigt. Jeg tænker på sådan en giraf, altså, når jeg kigger på det her. Ligner en giraf. Træ, se. Nu har Frederik den anden her været henne og taget en bid af min båd igen. Sådan der. Jeg vil ikke finde mig i det, Frederik. Sådan der. Det kan være, vi bare skal bygge en bunk af det med, og så får vi alle de træ, vi vil have. Det kan godt være, det der er tanken. Jeg ved, jeg håber virkelig, at der kommer noget mere til at spille på et eller andet tidspunkt. For ellers, så vil jeg sige, så har vi ligesom været igennem det snart i hvert fald. Har vi nogle seeds? Vi gør sådan en, så får vi nogle seeds. Sådan der. Seeds. Det er. Giv mig lige dem der. Kokosnøden er gode, bare gå og spise. Selvom vi får åndssvagt mange af de her palm seeds. Så er det fint nok. Okay, så jeg samler, det kan være, at jeg lige bruger sådan 10 minutter AFK på at samle så mange planks, vi overhovedet kan. Og så bygger vi så højt, vi overhovedet kan. Og så ser vi, hvad der sker. Så vi ikke gør det, så tænker jeg, vi ses lige om lidt. Jeg ved godt, jeg har klippet et par gange i det afsnit. Og det plejer jeg ikke at gøre i den her serie, men det gør vi. Vi ses lige om lidt, mens. Og vi er tilbage igen. Jeg tror ikke, jeg kan farme flere ressourcer. Jeg synes, vi har rigtig, rigtig mange. Jeg prøver at vise jer, hvor meget wood og stof vi egentlig har engang her. Der kommer helt sådan noget nyt ind, og jeg har lyst til at få det helt med. Okay. Det sidste, vi skal have med, er de her to tønder her. Når jeg ser en tønde, så tænker jeg, at den må vi må have tønde. Vi skal have tønde. Og den, der ligger lige bag den, der skal vi også have. Whoop. Okay. Nå, det er bare scrap. Lad os prøve at se, hvor meget vi har. Vi har masser af stof nu. Jesus Christ, vi skal også have dig, tønde. Kom her. Whoop. Sådan der. Nu kan vi ikke... vi kan godt have lidt flere planks. Er der flere planks? Jeg kan godt lide, når jeg ligesom har max. Men lad os sige det. Jesus Christ, vi er meget. Vi kan ikke have alt det her alligevel. Det bliver bare... det rører bare ud, gør det ikke? Vi kan ikke have det, kom Kine. Lad være med at tage det. Okay, lad os sige det. Og Hein gør ikke noget ballade nu. Prøv at se, hvor meget vi har. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi har over 100 planks. Og det står endda også lige foran mig. Vi har 101 planks. Og så har vi noget snor, som vi skal bruge. Og vi har... lad os se, hvad skal vi bruge for at bygge den? Vi skal bruge to mælk. Dem har vi også en masse af. Vi har tonsvis af ressourcer. Nu bygger vi så højt op, vi kan. Og så ser vi, hvor højt det egentlig er. Jeg tror, at det... vi har lavet højt op nu. Der fortsætter bare. Jesus Christ. Okay, så der er vi nået til. Vi sætter en der. Sætter vi en sådan en her. Vi sætter to af dem her. Der. Det bliver helt brugt at bygge det her. Det er også meget befriende, at der ikke kan komme nogen og ødelægge det hele, og det kan PvP, og der kommer en eller anden og bare ødelægger det hele. Det kan jeg bare godt lide. Det er også, jeg elsker at spille Rust og sådan noget, men det der med, at der bare kommer en eller anden og bare smadrer det hele, det er så ærgerligt. Og det er kun sjovt, når det er mig, der gør det. Så er det så gengæld meget sjovt, så kan jeg godt lide det. Så kan jeg rigtig godt lide at spille Rust, når det er mig, der ødelægger ting. Og Daisy savner. Det er... okay. There we go, og så bygger vi sådan en der igen. Lad os se, vi kan hele tiden, vi er allerede næsten halvvejs igennem vores ressourcer her. Okay, det var ikke meget højere, vi gjorde så. Jesus Christ, det er ikke fordi, det koster mange ressourcer. Vi bygger bare meget lige nu. Vi bygger bare monster meget af det der. Det er så meget her. Super, så bygger vi sådan en her. Der, vi bygger pilot. Der. Sådan her. Jeg tror, vi kan bruge en. Okay, den sidder rimelig mærkeligt lige der. Men det kan den måske også godt. Jeg tror, vi kan bygge den her etage. Måske en mere, måske to med. Er det Frederik, der løber? Nej.
Der kunne godt komme flere hajer, der kunne også komme nogle andre dyr. En hval eller sådan noget. Det kunne være meget fedt. Lige nu, altså der er ikke så meget spil nu. Jeg er en lille smule overrasket over, hvor mange der vil se mere af det her spil. Fordi der er jo hånd på hjertet ikke særlig meget i spillet. Okay, det skulle være det. Fint. Så det her, det er så højt, vi kunne bygge det. Og Frederik laver... Prøv at se, hvor højt op vi er. Prøv at se, hvor højt op vi er. Jesus Christ. Jeg er for højt af skræk lige nu. Prøv at se, hvor højt op vi er. Er der nogen i YouTube, der har bygget en lige så høj raft? Det er der garanteret. Der er sikkert nogen, der har brugt timevis på det. Kan vi fiske op fra? Det er godt. Okay, det er en smule mærkeligt, vil jeg sige. Hvad hedder jeg med lang fiskesnor? Hvad hedder det fiskesnor? Er det fisk? Vi fik en fisk! Okay, det var rimelig højt op fra, at vi kunne fisk. Jesus Christ! Og prøv at se, hvor mange ressourcer, der venter på os dernede. Okay, nu prøver vi at hoppe så langt. Lad os se, hvor Frederik er henne. Skal den der? Okay, Frederik! Det vil vi ikke finde os i det der. Nu kommer vi. Der er langt ned. Okay, så Frederik væk. Se hvor højt det er. Det er mega højt. Frederik, vi kan ikke slå dig. Vi kan godt slå, mens vi gør det her. Okay. Au, det går rimelig stærkt. Au. Frederik, det gik alt for saves game. Vi kan ikke engang. Vi har mistet vores save game, så hvis jeg klikker mig ind i den, så mister vi save. Oh no. Okay, jeg tror vi gør det, at jeg prøver at lukke spillet ned med alle F4, og så ser vi, om vores spil stadig er gemt. Jeg er ked af det, at vores spil var væk nu. Det er slut. Vi mistede vores raft. Frederik åd os. Dead. Dø. Vores save game er ødelagt nu. Vi kan ikke spille det. Frederik har ødelagt vores... Ej. Så al den tid, jeg brugte, og så er det bare... bare ødelagt. Ej. Den skubbede sådan ind under raften, så jeg ikke kunne komme Frederik for... det er derfor, der ikke nogen, der kan lide dig, Frederik. Du ødelægger altid tingene for os andre. Det var vildt irriterende. Alright. Okay, det her, det var raft for nu, for mit vedkommende i hvert fald. Lige så snart der kommer nogle flere opdateringer til spillet, så synes jeg godt, vi kan tjekke spillet ud igen. For der er tydeligvis rigtig mange af jer, der gerne vil se endnu mere raft. Jeg kan godt forstå det er hyggeligt, og det er sjovt. Og så når I vil se det, og jeg synes, det er sjovt, oplagt, så laver vi bare så meget, vi overhovedet kan af det, så længe vi alle sammen synes jo. Men jeg tror for nu af, så venter vi lige på, at der kommer nogle flere opdateringer til spillet. Og der er mange af jer, der har spurgt mig, Kompkin, hvordan får man raft? Der er et link lige nede i beskrivelsen, og så der klikker man på sådan en download link, når man kommer ind på hjemmesiden. Du kan vælge, hvor mange penge du vil give for spillet. Du kan vælge at sætte den på 0, så du giver 0 kroner for spillet. Du kan også vælge at donere et beløb til dem, hvis du gerne vil det. Men du kan altså downloade spillet gratis. Når du har downloadet, så skal du unzip det. Jeg bruger 7-zip. Du kan sikkert også bruge WinRAR, og jeg er sikker på, at Windows også har noget indbygget, du kan bruge. Men du skal pakke filerne ud til en eller anden mappe på dit skrivebord for eksempel. Og når du så har gjort det, så er det bare at åbne mappen, klik på X-filen, og bum. Så spiller Raft. Husk at hilse Frederik for mig, hvis det lykkes jer at komme ind og spille Raft. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt meget, vi ses! Lige pludselig.